Hey dudes, what's up? Det er Comkeen her, og velkommen til fjerde og sidste afsnit i min The Forest sæson 4 serie. Det var det sidste afsnit, fordi jeg mener, at vi lidt har været igennem de ting, som er nyt i The Forest. Den er svær stadig, det havde jeg glemt. Mega fedt. Men jeg mener lidt, at vi har været igennem de ting, som er kommet til The Forest i den seneste patch. Og det betyder, at vi skal slutte af det her afsnit med et mega fedt afsnit. Fordi jeg mener virkelig ikke, der er flere ting, jeg kan vise jer. Og jeg har også alle mulige andre fede ting på vej til jer, som jeg også skal bruge tid på. Så dudes, det her det er fjerde afsnit i sæson 4, og det bliver sidste i sæson 4. Jeg sad og taget buen frem her, fordi jeg har en idé om, vi skal ud og slås i dag. Men jeg er lige vågnet her, så jeg tænker, at vi lige starter med at spise nogle bær. Jeg tror måske, hvor mange har jeg? Jeg har 3. Jeg er ikke så sulten, på trods af, at jeg lige er vågnet. Men jeg samler dem i stedet for, fordi så kan jeg tage dem med mig. Var det den, der var? Det var det måske. Og så var der også noget marigold her. Bum, og der var en til herover, mener jeg. Yes, sir. Jeg kan allerede høre nu, at det bliver en travl dag. Jeg vil egentlig tænke mig, at jeg vil prøve at lave noget maling af det her marigold. Fordi 2 marigold og 3 sap, orange paint. Bum, og det burde vi kunne smide på den her. Jeg er sikker på, at jeg læste i patch notes, man kunne. Men det kan man tilsyneladende ikke. Alright, det er der ikke nok af ved. Boom. Hvad har vi ellers? Vi kan lave den her headbomb, kan vi ikke? Jeg har allerede en headbomb. Den skal vi så meget. Okay, kan ikke fjerne den her. Vi skal så meget have prøvet den her, dudes. Så har vi den hånd. Og så finder vi nogle bær. Oh, der kom flere bær. Det gik givet med stærkt. Altså magic bush. Boom. Så skal vi ud og finde nogle bandits. Og så skal vi nakke dem med vores headbomb. Så det er planen for i dag. Vi skal bare nok bandits helt vildt, fordi det her, det er vores skov. Der er ikke nogen, der skal komme og bilde mig ind, at der er andre, der kan få lov til at bo her. Det kan godt være, at de var her først, men jeg var her sidst. Jeg kan høre nogen heroppe. Bandits. Der står en lige der, mand. Der er mange. Okay. Okay, det fik vi absolut intet ud af. Andet end det her træ væltet. Og det bliver til loks. Okay, man kan fælde træer med det nu. Okay, fedt. Men der er godt nok mange bandits her. Det kommer til at slå mig ihjel, det her. Lad os komme herind. Sikkerhed herinde. Fordi så tager vi buen frem. Har 13 pil. Sætter lige ild til den her. Så kan han bare komme. Jeg sætter også ild til den her, fordi... Okay. Det er noget med, de kan ikke gemme væk. Bastards. Når man kommer op på stenen. Okay, jeg kan ikke komme op på... Jo, det kan jeg godt. Yeah! Skal vi se, om vi kan se nogen gennem vinduet her? Det kan vi godt. Sæt ild til min... Bum. Han hygger sig ham derude. Så var han bare hjerner rundt. Gratis sten. Ej, det var ikke sådan det, jeg ville have. Okay. Så... det lød som om, du var tæt på det der. Jeg har prøvet et par gange at møde på om natten. Og Jesus Christ, jeg synes stadig, det er spooky. Kan vi ikke komme herop? Don't hit me while I'm climbing. Sådan. Boom. Og der er ikke noget træ, så de kan ikke komme op, tror jeg. Ej! Han har ikke set mig. What the fuck? Du kan ikke ramme mig heroppe, mand. Slap af. Boom. Fire in the house. Han prøver faktisk om det. Nu løber han. Foran havde man ikke noget af, den sad lige i krydderen på om den der. Men prøv lige at se derovre, dudes. Prøv at se, hvor mange logs vi fik ned med den bombe. Vi er nødt til at teste, om vi kan bruge almindelige bomber til det også. Hvad er det, vi skal bruge mere clothing? Nej. Hvad fuck er det mere, vi skal bruge bomb timed? Vi skal bruge ur. Okay, så man skal bruge uret hver gang nu. That's new. Bomb timed.
Nu bor jeg heroppe. Det er fint. Der vokser bær heroppe. Det er det, jeg ikke kan spise. Okay. Fuck it. Prøv at skære med. Der er mange træer herovre, ikke? Der er en helt bunke banes derovre. Hygge jer med den, mand. 3, 2, 1. Kom nu. Kom nu. Okay, totalt antiklimaks. What? Nu gik de. Nå, hvad fanden skete der med min bombe? Jeg prøver lige at lave en til. Det kan vi godt, kan vi? Boost, bum. Nej, jeg har ikke noget armatur. Dammit. Det var da totalt antiklimaks. Hvad skete der med min bombe? Den røg herover. Den blinkede og lyser alt muligt. Kan den være røget hernede? Ja. Okay, Mythbusters. Kan man fange fisk med buen? Myth denied. Den sad lige på den der. Nå. Okay, men så dræber vi dem bare. The old fashioned way. Hvor blev de af? De gik den her vej. Tror jeg. Jeg burde faktisk lige spise nogle piller. Jeg har så mange af dem. Har jeg noget lizard skin? Det har jeg ikke. Så er noget deer skin på. Kan jeg spise den her? Yeah, dem kunne godt spise. Hvor fanden gik de hen? Oh, der er flystyr det her. Jeg kan finde en armatur mere. Jeg gider bare ikke til at hugge kuffert op igen. Men vi har stadigvæk ikke fundet cockpittet. Det findes ikke. Det er en skrøn. Alle dem der har fundet det, de lyver. De snyder. Helt vildt. Jeg savner stadig at man kan skifte våben. Det er en Bambi. Slap af. Slap af, kom Keen. Det er bare en fucking Bambi. Jeg savner lidt at man kan skifte våben på 1, 2 og 3. Det kan man ikke. Nej. Jeg skulle lige passe på, at jeg ikke sagde en eller anden dumt. En eller anden i kommentarerne, det ved jeg godt. Kom Keen, det kan man godt. Det kan man ikke. Jeg har lige testet det. Det kan man ikke, dudes. Jeg ved, hvad jeg snakker om. Overhovedet ikke. Nu spiser vi lige nogle bær, fordi vi er faktisk totalt sultne. Bum. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at finde nogle øjler. Apropos øjler. Dem tager vi med this axe. Fordi jeg skal have noget armor. Og hvor mange blade har vi? Masser af blade. Så laver vi ghillie suit. Ghillie suit. Ghillie suit. Yeah. Hov. Kan I se det? Hov. Han har taget det på den ene fod. Fint. Kan I se det? Den er på den ene fod. Nu er han totalt incognito. Men det er altså hernede ved stranden. Øjlerne gemmer sig. Jeg har skruet rimelig meget op for grafikken. Faktisk kan den ikke rigtig komme højere op. Det betyder også at øjlerne bedre kan gemme sig. Fordi græsset. Det er meget mere udpræget. Gather 34 logs. Det kan være at jeg fik så mange logs, da jeg bare væltede alle de der træer med den her bombe. Det var fuldstændig vanvittigt. Det er jo en pissegod måde at fælde træer på. Hvor fuck er øjlerne hen? Find nogle øjler. Jeg ved ikke hvorfor, men øjlerne har det med at hænge ud nede på stranden. Hold op med det der. Her bor jeg. Yeah. Her bor jeg, blev der sagt. Sådan. Øjle, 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 øjle. Man så lige sådan nogle gange stop op, kigge ud og se om der er noget der bevæger sig. Nå, der er altså ikke der. Shipping containers. Jeg tror faktisk der er en grotte heroppe. Jeg tror vi skal så meget ned i grotten. Så har vi en lampe. Vi har ikke nogen lampe. Det er også fuldstændig meget. Vi har 10. Hvad er det der? Hvad er det her? Nå, det er lige meget. Vi har 10 pil. Det må være mere end rigeligt. Hvad nu hvis jeg sætter ild til pilen her? Hvor meget må jeg så ikke se? Der er en grotte her, ikke? Yes sir. Okay. Stadig rimelig bugt. Og rimelig mørkt. Hvis ikke man tager lighteren frem. Det er stadig fucking mærkeligt. Jeg ved godt at det virker som om jeg er totalt ovenpå lige nu. Men jeg er mega spooked out af at være nede i de her fucking grotter. Altså jeg hader det virkelig. Jeg har skruet helt vildt meget ned for lyden, fordi at
Jeg får mega chok, hver gang de bare kommer springende frem fra loftet. Og synes jeg der. Men der er vand her. Hvad fanden? Der er en mærkelig grotte, hvis... Okay. Okay, det er altså stadig rimelig bug, de her grotte her. Det betyder også... Det kan være, vi ikke finder en skid hernede. Lad os nu lige se det. Drag lige ned. Der er der for eksempel loot der. Bum. Allerede nu har det ikke været forgæves. Oh. Fuck, det var alligevel mørkt det der. Okay. Og nu... er vi fucked. Tilbage igen. Det er simpelthen for bug, det her. Der var en fucking fugl der. Så den. Den er også bare mig. Den flyver også rundt og tænker, what the fuck, hvordan kom ud af før, mand? Totalt mærkelig hul. Den her hul her, den er så mega fucked. Og det har den altså været i et par patches nu. Se, nu kommer der er vand her nu, og det hele er mærkeligt. Det hele er meget mærkeligt. Men vi kommer op nu. Hvad fuck, var det der løb? Der var et land, der løb henover der. Hvad var det? Jeg skal så meget ud herfra. Jeg magter det ikke, dudes. Jeg magter det fucking ikke. Jeg skal ud. Åh, det ser uhyggeligt ud der. Det minder mig om en eller anden dungeon i WoW. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Ude, er det Badlands? Jeg ved ikke, jeg fik... Åh, læk. Bum. Okay. Fuck, no, lighter, fuck lighter. Vi skal finde øjler. Fuck lighteren. Vi gik til en koncert. Øjler, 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 øjler. Eller banet. Nu blev det da godt nok lige pludselig tåget, hva? Ud af ingenting blev det bare her tåget. Og fuld over det hele. Det er lidt mindre sjovt, når det er tåget, synes jeg. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan bedre lige, når jeg kan se langt, langt fremad. Det er også derfor, jeg sjældent spiller, når det er nat. Heller ikke i virkeligheden. Det freaker mig out. I'm freaked out by it, man. Okay. Det er ikke mange øjler, vi har fundet. Vi spiser nogle flere bær, bare fordi vi kan. Boom. Så er vi faktisk også ved at lade tør for bær. Ja, der er båden. Jeg kan ikke huske, har vi været der, dude, til den her sæson? Ja, der må vi have været. Vi har øksen. Vi fuck båden. Vi fortsætter ned ad stranden. Vi skal finde nogle flere bandits. Vi ved, de er. Vi ved, de er her et eller andet sted. Så vi lige... buen frem, fordi lige pludselig så står der 10 foran os. Det er så mega fedt, man lige kan tage den ene ud, bum, hurtigt. Og så bare lave sådan en Master Archery Legolas attack, tage resten ud, bum, bum, bum. Everybody's home by 11. Gud, hvor er de henne? Flere Bambier. Det er jeg ikke så bange for. Åh, det kunne være fedt, hvis de lavede sådan nogle mutantbambier, der bare sprang på en, når man mindst sendte det. Man kigger lige på den, siger, han ser det meget sød, så vender man ryggen til den, og står den bare med sygelig spids tænder og bider en lige i halsen bagefter. Fuck. Jeg skal seriøst lave sådan nogle horrorspil her. Jeg er fuld af gode idéer. Hvad er det her? Vaskebjørn. Vaskebjørn. Take me to your leader. Oh, der er basen. Der er basen, dudes. Alright. Så har vi været godt rundt allerede nu. Jeg har lige fundet en masse ting her. Men det er ikke mange bandits, vi har fundet. Vi dræbte lige et par stykker til at starte med, og så tog de ellers lugten. Så vidste de godt, ham der, han er sindssyg. Ham skal vi ikke fuck med. Spiser vi, og dem der spiser vi. Og bum. Elsker svampe. Når jeg kommer hjem på den her tur her, så vil jeg leve af svampe, fordi jeg har vendt mig til at spise svampe, og nu kan jeg næsten ikke spise andet end svampe og blåbær. Og kaniner. Helst rå kaniner. Oh. Kan I høre det? De skal ikke tro, de kan være i fred. Ved lige den her. Der var de. Okay, og nu har jeg en 8. del ghillie suit på, så nu er jeg bare mega incognito. Mega fedt. Der er alligevel en del, hva'? Hende der sidder mega fast med sin fede rør.
Bum. She's down. Sjov, hende ville nok skrive på hjælp nu, men det ser ikke ud som om hendes venner kommer til undsætning. Eller de står måske deroppe og undrer sig lidt. Vi tager dem en af gangen. De kommer ikke til at ane, hvad der ramte dem. Jesus Christ, de muskuløse. Så jeg sniger mig frem her. De opdager mig aldrig. Åh, oh, han hopper om der. Nej, yes. Dammit! Det koster mig lige en pil, det der. Altså ikke fordi vi har oceaner af dem. Så jeg søger ild til hele skoven, den der. Åh, oh, du skal ikke komme hen til mig. Læg dig deroppe og dø i stedet for. Hvor blev dine venner af? Hvor fanden blev hans venner egentlig? Det hele brænder bare nu. Der var de. De kan ikke engang opdage, at jeg allerede har slået halvdelen af deres gruppe ihjel. Hvordan var det ikke? I hvert fald efterladt sig nogle spor her. Men jeg kan ikke se dem. Var det her, de gik? Fucking bastards, mand. Hvad siger du til det? Alle dine venner er døde. Wow, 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 wow. Rolig, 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 rolig. Jeg er friendly for helvede. Mega friendly. Suck on this. Det gik jo egentlig rimelig smertefrit. Hvis ikke det var fordi jeg er ved at løbe tør for pil, så kunne vi sagtens bare tage hele øen her uden problemer. Jeg er ikke så bange for dem der. Oh, det der bord, det går nok freaky. Der er sådan lidt exorcisten over det. Det kan jeg alligevel ikke lide. Men electronic parts. Der er lidt bum. Bum. Det kunne være, at man skulle bygge sådan nogle fælder rundt omkring i skoven, og så tjekke med imellem og se, om der er gået nogle mutanter i dem. Om de gør det overhovedet, eller om det kun er der, hvor spillerne er. De går i fælder. I don't know. I don't fucking know. Det er kæret, at det bliver så dårligt vejr. Jeg kan bedre lige optage, når det er godt vejr. Men vi giver den lige gas den her vej, fordi når vi kommer herover, så slutter kortet snart. Og så kan vi lige tjekke. Om cockpittet skulle ligge et eller andet sted her i nærheden og gemme sig. Jeg tror det ikke. Jeg tror det. Oh. Som om det gør ondt det der. Så jeg er ligeglad. Total Iron Man. Jeg kan da godt hoppe derned. Nå, vi tager den sikre vej. Jeg skal heller ikke falde og få min egen pil gennem maven. Bare fordi man er uforsigtig. Cockpit, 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 where art thou? Ikke den vej. Jeg kan mærke, det ligger lige om hjørnet her. Lige pludselig så vælter vi ind i cockpittet. Er den grot her? Eller er det bare absolut ingenting? Det var nok det sidste. Jeg synes, skoven er ikke så hyggelig, som den var i starten. Det kan være fedt med en eller anden form for procedurally generated maps, så kortet var forskelligt hver gang. Jeg forestiller mig, at det ikke kan være vildt svært. Fordi kortet skal jo ikke kunne noget. Det er jo ikke fordi, der er nogle bestemte steder på kortet, som bare skal være der. Så forestiller mig, at det godt kunne lade sig gøre. Det tror jeg vil løfte spillet en hel del, hvis skoven var forskellig hver gang. Altså, nu giver vi lige gas den her vej. Der er kraftedeme en stor by der. Er de alle sammen ude og slå på tæven et eller andet sted? For der er sgu da ikke nogen. Spooky tørrestativ. Er dem jeg kan spise? Dem kunne jeg vel godt spise. Det er tog. Nu tager jeg deres tøj. Det troede jeg faktisk jeg ikke kunne. Men alright. De er ikke hjemme nogen af dem. Men også har slået dem alle sammen ihjel. Den mulighed foreligger også. Vi må have snart have ødelagt i hvert fald en mindre landsby i Bandits, der måtte lade livet for min bue her. Husk det ligesom ham der dansker på YouTube. Det er nøjagtigt det samme jeg laver her. Bare in game. Det er også lige så svært. Mindst lige så svært, hvis ikke sværere. Så mange år det er at blive lige så god med den her bue her. Oh. Jeg
tror sgu ikke, vi finder noget cockpit. Jeg er ikke sikker på, at derude findes det fucking cockpit. Jeg har ikke set det på noget tidspunkt. Ja, der er faktisk en del mere, vi kan udforske den her vej. Det gør vi. Fordi hvis nu cockpitet skulle være her, så skal vi ikke gå glip af det. Ja. Men jeg er mega glad for at se, hvor glade I har været for den her serie. Hvor mange likes de her afsnit har fået. Det synes jeg er fuldstændig vanvittigt, dudes. Det første afsnit slog alle rekorder. Alle de rekorder, jeg havde, blev slået af en Bambi. Og jeg forstår det ikke. Så lige pludselig så går det bare fuldstændig amok med de der likes der på The Forest. Jeg ved ikke, om jeg rottede sammen og tænkte, nu liker vi bare hans The Forest video. Fuldstændig vanvittigt i håb om, at han laver flere The Forest videoer. Det kan godt være, fair nok. Det er mega fedt, der. Det var den der, så sådan en bjergbambi. Må skubbe ned over. Nej. Åh, det klarer den selv. Men kæft, sådan en bambi ville jo ikke hoppe der i virkeligheden. Nu er jeg pisse bange for at falde ned og dø. Hvilket jeg også er lige nu. Vi går den her vej. Vi går den her vej. Men nogle af de nye ting, vi har fået testet i det her afsnit, eller den her sæson, det er de her experimental walls og experimental, hvad fanden var det sidste? Foundations. De her foundations, jeg ved ikke, om det er mig, der ikke forstår, hvad de skal bruges til, men jeg kan simpelthen ikke finde noget formål med dem. Jeg synes, de er mærkelige. De her experimental walls, synes jeg til gengæld, fungerer rigtig, rigtig godt. Jeg mangler, at de erstatter den her wooden pathway. Det er sådan nogle, kan jeg tage de her bær med min, den her? Det kunne jeg godt. Twin berries. Det er sådan noget, man ikke kan spise nemlig. Hvad kan jeg så can be used in crafting og eaten? Jeg tror måske ikke, der er nogen der er nogen recipes med det endnu. Hvad kommer fra? Experimental walls, dem synes jeg fungerer rigtig, rigtig godt. Jeg glæder mig til, at der kommer meget mere af den slags building i The Forest. Er noget cockpit eller noget? Vi er godt nok kommet bagvej nu. Men jeg savner lidt, at de implementerer et, på samme måde, at man kan lave et gulv. Et trægulv, som ikke bare har den her græsbund at gå på, hvor der hele tiden bliver ved med at vokse nyt lort på, som man skal fjerne. Det, man føler som om, man hele tiden skal gå og passe sit hus. Og det gider jeg ikke, jeg vil hellere ud og dræbe mutanter. De har det her, den her wooden pathway, som jeg fik testet på min livestream. Og det ligger også på kanalen. Det er det der co-op afsnit med Joey, jeg har lavet. Og det fungerer sådan nogenlunde, men det skal fungere på samme måde som... Nu bliver det mørkt. Det skal fungere på samme måde som de her experimental andre ting. Det er fordi, det virker rigtig, rigtig godt. Når det bliver så mørkt, man ikke kan se noget, så kan man lige tænde ild til et træ. Hvorfor gik det i mig nu? What the fuck? Det er altså ikke meget Master Archery over. Men nu bliver det mørkt, dudes. Og nu faldt jeg ned i noget vand. Men prøv at se den nattehimmel. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Jeg kommer nok til at sige det igen. Det ser fucking pissegodt ud, dudes. Men som sagt, det var sidste afsnit i min sæson 4 The Forest serie. Jeg har rigtig meget andet mega fedt på vej. Jeg arbejder på mit næste Daisy afsnit, som bliver sådan et 5k subscribers afsnit jubilæum, et eller andet i den stil. Jeg glæder mig til det færdigt. Jeg bruger rigtig lang tid på det. Jeg håber, I vil kunne lide det. Og jeg håber snart, jeg kan nå også mig færdig med det. Jeg venter stadig med nogle ting. Det skal nok blive mega godt. Derudover, så har jeg planlagt at kigge mere på The Stranded Deep i den her uge. Det kan være, at jeg kommer en serie med det på samme måde, som jeg laver The Forest serie. Kommer lidt an på, hvor meget indhold der er i det. Om vi kan fylde en serie med 3-4 afsnit ud. Men nu, det var umiddelbart det, jeg havde til jer for den her gang. Tak fordi I så med, dudes. Det var pisse fedt. Jeg håber, vi ses i næste afsnit.